내내 업이 해야. 이래 인트로 어 Hvad tænkte du, da du sad og skrev Sinter Fri? Jeg bossede med nogle rigtig talentfulde mennesker i de her roller, og jeg må sige, at jeg er allerede ret skuffet. Altså, nu har jeg jo hørt den i sin kor. Det er jo da bedre solist. Hun hører ingenting. Det er totalt tabt i unikken. Men det er også folk fra Nyborg. Jeg kan huske, at jeg var på skiftningsrejse i Asien og mødte en fremmed på min vej, lige på grænsen mellem Indien og Japan. Indien og Japan, det gør ikke at sige noget. Nu er man tilbage. Og der er min lille nu. Har du snakket med David? Nej. Hvorfor ikke? Han er helt nede. Der skete alt for meget i dag. Lad os nu gå i seng, og så må vi tage det i morgen. Vi har klaret os igennem en masse lort før. Ikke sådan. Hun har